Det jeg gerne vil vise jer i dag, er de her lækre kyllingewrap med hjemmelavet kyllingesalat og keto rugbrødssandwich, også med hjemmelavet kyllingesalat. Hver gang vi har fået kylling, er der altid en rest kylling tilbage, men ikke så meget, at der er nok til en person bare. Så derfor putter jeg den altid på frost, til at jeg har nok rest kylling til at kan lave den her lækre kyllingesalat. Normalvis, når jeg laver den her kyllingesalat, putter jeg også forårsløg, rødløg og peberfrugt i. Men jeg havde simpelthen ikke det hele, så derfor valgte jeg at lave det uden. Men det gjorde nu ikke noget, at den ikke var i kyllingesalaten, altså grøntsagerne. Fordi at der var rigeligt af det i avocadomayonnaisen, og så det kun jeg havde tilbage, valgte jeg så at putte ovenpå. Så det kom til at smage rigtig godt alligevel, selvom det ikke var der sådan. Men det gjorde ikke så meget. Men det er selvfølgelig op til en selv, hvad man putter i, men vi kan rigtig godt lide det med hjemmelavet kyllingesalat. Jeg synes godt, det kan være lidt svært at rulle salaten ordentligt sammen, så den ikke vælter ud til alle sider, når man spiser. Så derfor ruller jeg det altid ind i bagepapir, sådan jeg har mere styr på det, når jeg spiser den. Men det er selvfølgelig op til en selv, hvad man har lyst til og ikke lyst til. Men det kan jeg bedst have. Som jeg også sagde i starten af videoen, så laver jeg også altid rugbrødssandwich, når jeg laver sådan en wrap der. Og det er egentlig fordi, at nogen vil have rugbrødssandwich, og andre vil have wrap. Så for at der er til alle, så laver jeg også altid rugbrødssandwich. Hvis I kunne lide min video, er I velkommen til at like og subscribe, og eventuelt gå ind på min profil og se nogle flere af mine videoer. Der er lidt af hvert at vælge imellem.